Solceller. En investering i fremtiden. Hej, jeg hedder Thomas. Jeg er en af dem i Energi, der arbejder rigtig meget med solceller. Vi bliver ofte stillet over for spørgsmålet, om det er en god idé at investere i solceller. Det mener vi, det er, og i de næste par minutter fortæller vi dig hvorfor. Hvad er et solcelleanlæg? Et solcelleanlæg består af nogle solpaneler, der monteres på taget af dit hus, og en inverter, der placeres inde i huset. Inverteren tilsluttes din eltavle og har derigennem forbindelse til din elmåler. Det smarte er, at om sommeren, når dit solcelleanlæg producerer meget energi, løber din måler baglæns, og om vinteren, når produktionen er mindre, løber elmåleren forlæns. Med et rigtigt dimensioneret anlæg vil din elmåler år efter år stå på det samme tal. Hvad er fordelen ved at eje et solcelleanlæg? Det er naturligvis en stor fordel for miljøet, at du producerer din egen strøm på et solcelleanlæg, men der er også nogle økonomiske fordele. Et solcelleanlæg er ofte tjent hjem efter ca. 13 år. Derefter producerer du din strøm gratis og bliver helt uafhængig af de historisk set stigende elpriser. Er det besværligt at få et solcelleanlæg? Nej, det er ikke besværligt. Vores rådgivere står klar til at vejlede dig, så du får et anlæg, der passer til dit forbrug og dit hus. Vores erfarne montører monterer anlægget på 1 til 2 dage, så du kan hurtigt komme i gang med at producere din egen grønne strøm. Hvor finder jeg flere informationer? Du kan finde flere informationer på vores hjemmeside solenergi.dk. Her kan du læse om pakker, priser og indhold, og du kan komme i kontakt med vores rådgivere, så du får købt det helt rigtige solcelleanlæg.